velkommen til årets debat her på Brugernes Bazar med Folketings medlemmer. Henholdsvis Pernille Skipper fra Enhedslisten og Rasmus Helvi Petersen fra Det Radikale Venstre, som er med i år. Vi kan da godt give dem en hånd til en start. Skal vi ikke det? Men det er jo Brugernes Bazar, og inden Rasmus og Pernille får lov til at sige alt for meget, så har vi faktisk to brugerindlæg ved henholdsvis Anja fra Brugernes, Anne Plester fra Brugernes Akademi og Kim Allen fra Hjemløses Landsorganisation SAND, som vil ligesom starte debatten med hver deres perspektiver på lighed i sundhed. Og Anja vil først sige lidt om sundhed sådan alment, som er indspark til debatten, og derefter vil Kim Allen sige noget om tandsundhed mere specifikt. Men velkommen til også Anja og Kim Allen, så vi kan også give dem en hånd. Og Anja, ordet er dit. Ja. Kan man høre mig? Ja. Hej. Alt for mange udsatte i Danmark har dårlig helbred. Lidt under halvdelen af alle socialt udsatte har under 20 tænder tilbage i munden. Cirka 80% af udsatte over 40 år har begyndende eller svær kol. 70% af alle med hepatitis C i Danmark er stofbrugere, og størstedelen af os har ingen eller meget dårlig kontakt med sundhedssystemet. Vi oplever folk, der bliver afvist, når de har søgt hjælp på grund af lungebetændelse, ørepine, brud på rygsøjlen, infektion i rygsøjlen. Vi bliver ikke hørt, og vi bliver afvist i dørene af akutafsnittene. Men når man arbejder med mennesker i krisesituationer, så bør man også besidde en smule pædagogisk sans, lidt empati og forståelse for særlige patientgrupper. Og når man aflægger et lægeløfte, så må det på pokker gælde for alle slags mennesker. Det er da fantastisk, at udsattes levetid trods alt er steget, men hvad hjælper det, hvis livskvaliteten er lige til at lukke op og skide i? Bedre uddannelse af læger og sygeplejersker, det er det, vi har brug for. Det var mit indspark. Tak, Anja. Så er det Kim Allen fra SAND. Du kan også høre mig. Ej, hvor er det dejligt at se alle. Jeg har jo ikke skrevet sådan en kamptale som Anja, men jeg prøver at fortælle lidt om min egen oplevelse om tandpleje i Danmark. Jeg er langtidshjemløs, og jeg er på 28 år. En lille samtale op på hjemløseenheden, hvor jeg blev indstillet til en lejlighed, der spurgte til mig, er du sikker på, at du vil have en lejlighed? Så siger jeg, hvorfor spørger du om det? Jo, jeg kan se, at du har 35 adresser de sidste 25 år. Og så tænkte jeg lidt over det. Ej, jeg skal nok ikke ind i en lejlighed. Men det er en af grundene til, at jeg er en af dem, som er svær at holde fast i behandlingssystemet. Jeg har ikke nogen fast tandlæge, jeg har ikke nogen fast læge. Jeg har faktisk ikke kontakt til den læge, jeg har. Og jeg er også en af de der 42%, som har mindre end 20 tænder i munden. Det er 5% af den almindelige befolkning, der har det. Jeg har pæne tænder, ja. Men jeg har været udsat for at komme op til en tandlæge med tandpine, hvor han siger, har du penge med? Jeg siger, ja, jeg har det. Hvor mange penge har du med? Ja, jeg har noget lidt over 500 kroner. Nå, så kan jeg trække den ud. Og så trækker han min tand ud, og så sidder jeg og kigger på den over på bordet ved siden af. Og den har et lille hul, som har gjort ondt. Men jeg mistede en tand. Og sådan er det for alle os udsatte på en eller anden måde. Vi kommer kun halvvejs. Vi bliver ikke fuldt op på os. Det er svært. Min historie med det her, det er, at vi skal have noget gratis tandpleje til udsatte. Det burde være til alle mennesker. Jeg tænker, at almen sundheden, altså den tilstand, vi har i kroppen, den afhænger meget af, om vi kan tygge vores mad ordentligt. Om vi spiser ordentligt. Så derfor så tror jeg, det er vigtigt, og det er forsvindende lidt i en større pulje. Så gratis tandpleje, det er det. Tak også til Kim Allen for indlæg, også med konkrete forslag, lige så vel som Anja svarede. Nu vil vi gerne bede Rasmus og Pernille om at indtage deres pladser, stående eller siddende, hvad I foretrækker, det ved jeg ikke. Det kan måske meget godt at stå, fordi så kan folk se dernede bagved. Man kan måske
hvis man sådan filtrerer det fra, som de har, eller ud, som de har sagt, så siger man, det er en sønderlemmende, hård kritik af vores sundhedsvæsen, som der kommer til udtryk til det her, at det er fair at give den kritik, som vi har hørt både Anja og Kim Allan komme med her generelt. Hvad siger du, Rasmus? Ja, selvfølgelig er det fair. Okay. Det er helt nødvendigt, at vi får de oplevelser fra folk, der bruger systemet, og hvordan systemet tager mod folk. Mm. Og det er jo ikke et system, der er lavet for systemets skyld, det er et system, der er lavet, fordi det skal bruges. Mm. Og det vil sige, at når det gælder sundhedssystemet, så skal sundhedssystemet være parat til at acceptere, at der kommer folk ind, som har alle mulige sammensatte problemer herunder noget sundhed, og så skal de kunne fokusere på deres del af det. Mm. Noget af det kan løses med penge, det er så det, der gælder for eksempel tandbehandling af udsatte, og noget af det skal løses i systemerne. Mm. Og det er så det, der gælder, at sygehusene skal være i stand til at se brugeren, hvor de er. Ja. Og der kan vi jo altså forhåbentlig gøre noget ved begge dele. Men jeg tror, det er meget, meget vigtigere sådan set, at få løst det, der skal klares med omtanke. Og der er det netop, jeg synes, det er så godt at høre de her historier, fordi så kan man handle på det. Okay? Er det så relativt jammerligt, sundhedsvæsenet, Pernille, som jeg har hørt her? Det er forholdsvis jammerligt. Altså, jeg synes jo, at når det, vi har oplevet de sidste mange år, det er, at vores sundhedsvæsen bliver ringere og ringere for alle, så rammer det også ekstra hårdt nogle af dem, som lever på bunden af vores samfund. Så vi skal ind et sted, hvor vores sundhedsvæsen får mere plads. Jeg synes, det er rigtigt, som Kim Allan siger, altså at det at gå til tandlægen, det burde være gratis for alle. Det er grundlæggende mærkeligt, at det er gratis at få fikset det, hvis vi brækker et ben. Men hvis vi brækker en tand, så er det ikke gratis, så skal det ruinere os. Og her har vi en helt bunden opgave med at starte med nogle af dem, som har allermindst i vores samfund. Fordi vi kan se det på tænderne, hvor mange penge vi har. Og sådan burde det ikke være. Så vil jeg også bare sige, når vi snakker sundhedsvæsenet, vi må ikke glemme psykiatrien. Da nedskæringerne har ramt så hårdt på sengepladserne i psykiatrien, det betyder, at mennesker bliver udskrevet med store psykiske problemer, uden de burde det, til herberger. Og på den måde også er med til at gøre en spiral endnu under andre steder i vores system. Så psykiatrien virkelig, altså hvis vi ikke snakker mere om det, så bare for filerne, det skal vi huske. Tak for det. I havn, ja, I bringer velkommen. Det er jo et folkemøde. Rasmus, du har sagt lidt om tænder også allerede, tror jeg. Men hvad tænker du ellers er vigtigt sådan i en prioriteringsrunde om, hvad der skal ske, om man så må sige, i forhold til udsatte og sundhed? Vi har masser af eksempler på folk, der altså er hjemløse og er indlagt og bliver udskrevet til gaden, selvom de for eksempel har risiko for infektioner, eller ikke på nogen måde er færdigbehandlede, eller hvad ved jeg. Så der er nogle ting, vi kan sætte ned som krav til sundhedsvæsenet, hvor vi kan sige, at der er noget adfærd, der i dag er helt i skoven, i forhold til den måde, mennesker oplever det på. Mm. Og der må vi jo altså gå frem systematisk og så sige, hver gang vi ser et problem, så må vi prøve at adressere det. Men det er jo også i meget høj grad en kultur, der skal ændres. Sådan så man i sundhedssystemet er parat til at se på mennesker som hele mennesker, og så løse problemerne på menneskernes præmisser. Mm. Men nummer et, det må være, at det skal ikke være muligt at udskrive hjemløse til gaden. Okay, det var en prioritet her for Lise. Jeg tror, hvis... Ja, kom der vel her. Der er gode udmeldinger her, og god karma fra politikernes side i forhold til, at der skal ske noget på feltet. Det er jo rigtig godt, men nu vil jeg gerne høre lidt fra jeres side også i forhold til, hvad der mere skal ske. Men jeg tror, vi starter heroppe ved det bord heroppe, og der er en, der vil spørge eller sige noget. Kom, fortsæt. Jeg stiller mig lige op. Ja. Jeg er fra Hanne-Marie Krisecenter. Det er en krisecenter for kvinder i Lillebror på situationen. Ja, nu lyder det rigtig godt, man må ikke lige skrive til gaden, hvis ikke man har en bolig. Det vi oplever, det er psykiatrien, hospitalerne, de udskriver alligevel til gaden. Og når vi står med en borger, for eksempel inde hos os, hvor man kan sige, at vedkommende har det rigtig, rigtig skidt psykisk, oplever vi gentagne gange, at når vi kører ned på modtaget på psykiatrisk afdeling, nej, så kan de ikke tage en borger. Og vi må heller ikke udskrive til gaden, så er der ikke plads for de der herberger. Jamen, så kan vi risikere, at vi faktisk har en eller flere kvinder inde, som er i psykoser, men psykiatrien, nej, de siger nej. Når så en gang, men vi har en, der måske ikke er lige så dårlig, men stadigvæk har det skidt, så er det ligesom om, når vedkommende der kan man godt tage ind, men man kan ikke tage den ind, der har det rigtig, rigtig skidt, som er så psykisk forpil. Og så vil jeg sige omkring det der, jeg hørte også på et tidspunkt, hvor nogle kvinder sagde, jamen det hjælper ikke, at når vi går til lægen, for vi får ikke den rette hjælp.
Altså, jamen, det kan ikke passe i det danske samfund. Nu er jeg været med, jeg ved ikke, hvor mange kvinder til læge, og jo, de bliver behandlet anderledes. Det er ligesom om, når man kommer ind, at okay, det der, det er bare en misbruger. Det gider vi ikke rigtig bruge tid og energi på. Selvfølgelig findes der også gode læger, det siger jeg ikke. Og jeg siger heller ikke, at psykiatrien ikke kan være god. Det fungerer bare ikke, som det er på nuværende tidspunkt i den virkelige verden. Det lyder rigtig godt, men det er ikke sådan, den virkelige verden er. Tak for det. Oplevelse på den virkelige verden. Rasmus, det kunne godt lyde, som om du havde et quick fix på problemstillingen lidt tidligere og sagde, at man var ikke udskrevet til gaden. Jamen, det gør man. Ja, det gør man. Men hvad skal man så gøre, spørger jeg? Jamen, det er jo det, vi hører her. Ja. At hvis man udskriver til gaden, jamen, så får du en behandling, som ikke er en behandling, og man skubber ligesom et problem væk, og så kan man håbe, at det ikke er til en selv, det kommer tilbage. Og det er selvfølgelig et spørgsmål om penge et eller andet sted og kultur. Et eller andet sted, hvor man så bare må sige, at det er, at man har ikke gjort sit arbejde i sundhedssystemet, når man udskriver til gaden. Og det er derfor, jeg så siger, at jeg vil have, at man ikke skal have den mulighed. Men det er ikke sådan, at vi i dag er forbudt udskrivet til gaden, og det sker hele tiden. Og jeg er fuldstændig enig med det, du siger, at det er forkert, og det skal selvfølgelig laves om. Hvordan? Ja, Pernille, vil du bud på det også? Jeg er jo helt enig med dig i, at vi skal lave et forbud mod at udskrive til gaden. Jeg tror bare ikke, det er noget, man har lyst til at gøre i psykiatrien. Det er noget, man gør, fordi der mangler sengepladser, eksempelvis. Der er masser af mennesker, som har behov for behandling, som bliver afvist. Mennesker, der bliver udskrevet til gaden. Det er et spørgsmål om at oprette flere sengepladser. Først og fremmest at sørge for, at der er personale nok, så man kan undgå den der udskrivning til gaden. Så vil jeg også bare sige, også et spørgsmål om at sikre, at der er adgang til døgnbehandling, og at der er adgang til, at man kan få behandling for psykiatriske lidelser, uden at man skal bokse rundt mellem misbrugsbehandling og det psykiatriske system, hvor ingen vil have nogen med dobbeltdiagnoser. Så jeg er helt enig med det der med, at vi ikke må udskrive til gaden. Vi bliver også bare nødt til at se på, hvorfor bliver mennesker udskrevet til gaden. Hvorfor kan man møde kvinder med psykiatriske psykoser hos jer, eller mennesker på herberg med store operationssår? Jamen det er jo fordi, der ikke er plads på hospitalerne. Det er ikke fordi, der sidder onde læger eller onde psykiater. Godt, tak for det. Og så er lige Rasmus på en kort mærkelig tid af Folketinget. Jamen, der blev så spurgt, da jeg sagde sidst, at jeg mener, at man skal forhindre, at der bliver udskrevet til gaden, så blev det så spurgt på, jamen, hvordan? Og der er svaret, at der ikke er noget quick fix, det kan ikke gøres hurtigt. Vi er i gang med en 10-årig handlingsplan på psykiatrien, som forhåbentlig ender der, hvor vi skal ind, med tilpas mange sengepladser og andet. Men det er noget, der først er sat i gang nu efter valget. Så der er ikke noget quick fix, det er bare enormt vigtigt, at vi holder øje på bolden og ved, hvad det er, det vil kræve af systemet, når vi er i gang med at lave det om. Og det er det. Jeg tror, vi går ned til, hvor vi er nu af. Spørger det ned, ja. Ja, hej. Jeg hedder Jan. Jeg kommer fra Kolde. Kolde i køkkenet. Og jeg har siddet i udsatterådet i Kolde Kommune i 6 år, tror jeg. Og det glæder mig, at Kim Maler bragt problematikken omkring den manglende tandbehandling, eller rettere gratis tandbehandling på banen. Og jeg kunne forstå, at Pernille, hun bakkede det op, og hun sagde det jo helt rigtigt, at hvis man ødelægger et eller andet på sin krop, så kan vi få det fikset helt og frit, lige med undtagelse af den. Og det er jo fuldstændig grotesk, og det er ligesom om, at når man snakker med mange folk, så siger de, sådan har det jo altid været. Det gør det jo ikke mere rigtigt. Vi har arbejdet i Kolding på nogle alternative muligheder for folk med vejledning og eftersyn osv. Fordi mange gange så kører folk fast i hele systemet i ansøgninger, de har enkeltydelser osv. Det korte og lange er, at jeg vil bare spørge Pernille og Rasmus, om der kommer handling bag ord. Fordi det jeg tit har oplevet det sidste, jeg vil sige, at op til valgene, der lover alle politikere gratis tandbehandling. Ikke? Man kan jo undre sig. Det er ligesom om, det fader ud, det dør hen, der sker ikke en skid. Jeg synes jo helt personligt, at tandlæge burde være gratis for alle.
Altså, jeg synes, det er en grundlæggende del af vores velfærdssamfund. Men vi kan starte med nogle af dem, der har allermindst i vores samfund. Og det er altså mennesker, som er på gaden, men det er jo også et spørgsmål om de tusindvis af mennesker, som har en bolig, som ikke er udsatte, men som er blevet markant fattigere de seneste år, som også er i risiko for at få det værre. Dem kan vi hjælpe, blandt andet med tænderne, ved at give dem gratis adgang til en kommunal tandpleje. Skal vi tage, du er også med her? Jamen, jeg vil bare lige lægge til, at en udsætning til Pernille går ikke ind for gratis tandpleje. Jeg har ikke noget behov for, at nogen skal betale for min tandpleje. Jeg har en udmærket løn og sagtens betale for det selv. Men jeg vil rigtig gerne sikre, at de mest udsatte grupper får gratis tandpleje. Det er I dog enige om, og det er en god ting for os, der er her til det dag, tænker jeg. Ja, vi skal lige herop. Det er spørgsmålet, og så får vi det bare ved. Jeg hedder Limon, og jeg er psykiatrioverleven. I 25 år har jeg haft tilbagevendende depressioner, og jeg vil ikke have medicin. Men det, i det system, der er, der kan man ikke få lov til at få behandling, hvis man ikke har taget medicin. Jeg prøvede igen her for et par år siden at gå til lægen og høre, fordi hun kunne noget med mindfulness og sådan noget ting. Det vil jeg rigtig gerne have. Hun sagde det samme, du skal have medicin, og hvis ikke du vil have det, så må du gå. Jeg kunne altså godt tænke mig, at man som psykiatribruger kan få lov til at få lidt behandling, selvom man ikke kan tage den medicin, som jeg er blevet syg af. Ja, tak. Jeg tror, vi tager lige et sidste spørgsmål, inden vi går til alle medlemmerne her. Ja, god. Signe Boga, jeg er socialsekretær. Jeg er sådan så nysgerrig på, at man tænker, at vi skal bare have flere sengepladser, vi skal bare have mere personale. Det sikrer på ingen måde kvalitet. Det sikrer på ingen måde, at man ikke får det mere, de har behov for. Vi kan godt tage psykiatrien som eksempel. Jamen, begrebet skadesreduktion, begrebet, altså hele tankegangen, hele forståelsen omkring mennesker, der lever et anderledes liv, og som ikke ønsker det samme, som ikke ønsker medicin, eksempelvis, eller hvad det må være. Det er ikke implementeret. Men alene det, at der er så stor ulighed, at når man stofbruger i Vejle, så kan man ikke få adgang til korrekt dosis morfin, hvis man har smerter. Men når man stofbruger i Horsens, så er det en mulighed. Det er rigtig fint, at man nu kommer, at Odense de kommer med på banen, at nu bliver det som projekt. Men hvorfor projekt? Det har eksisteret, jeg ved ikke hvor mange år, 10 år. Det er veldokumenteret. Det skal vi da have overalt. Der skal der være lige adgang. Tak for det. Jeg har ikke flere spørgsmål lige nu, fordi nu tror jeg, at temaet er nok på paletten til Rasmus og Pernille. Rasmus, vil du lægge ud noget om medicinfri eller nærmest en behandling? I sidste folketingssamling, der vedtog vi en lov, der slog fast, at man kan ikke miste sin offentlige ydelse ved at nægte en medicinsk behandling, altså at tage noget givet medicin. Så man har ret til at sige nej til medicin og stadigvæk en ret til at modtage forskellige offentlige ydelser. Det vil jeg faktisk gerne udvide den ret til også at sige, at man har ret til at få behandling, selvom man afviser en eller anden behandling. Jeg synes, det er, at man har selvfølgelig ret til at afvise behandlingen, selvfølgelig har man det, og samtidig er man, har man ret til at være patient. Så din historie er egentlig bare en, jeg tager med, og jeg synes ikke, det lyder rimeligt. Det her med, at der er uens regler, og man har nogle succeshistorier, som så ikke bliver præget ud til hele systemet, det er jo rigtigt. Den historie, jeg hører oftest fra folk, der arbejder med brugere, det er, at reglerne virker sådan set ikke. Man er nødt til som behandler at se bort fra reglerne, hvis man skal se mennesker. Og det er ikke gjort med, at man så laver et større system, hvis systemet stadig ikke kan finde ud af at se på mennesker. Det er også det, jeg prøver at sige i min åbningsbemærkning, at noget af det her, det kan vi klare med penge, det kan man med tandbehandling, men der er rigtig meget af det, der skal løses via kultur. Altså, at vi skal i systemerne tvinge os selv til at se på mennesker, og så behandle fra de udgangspunkt, mennesker har. Og det spørgsmål omkring kvalitet, i forhold til kapacitet måske, ja? Jamen, jeg tænker også måske, det var lidt mest et spørgsmål til mig, fordi der blev sagt bare sengepladser. Og jeg håber ikke, at der er nogen, der har hørt mig sige bare sengepladser. Og det er jo altid, altså hvis man lægger vægt på én ting, så er det jo en fare, at så kan folk forstå det, som om det er det eneste, der skal gøres. Og det synes jeg ikke, det er. Men det, vi bliver nødt til at starte med at sørge for, at kapaciteten er i orden, og så skal vi også udvikle kvaliteten. Jeg synes, at noget af det vigtigste, der er sket, men som er sket for langsomt, det er et fokus på skadesreduktion, som du også siger. Altså det er lige så stille begyndt at blive på en eller anden måde, helt ind på Christiansborg, politisk acceptabelt.
at man ikke altid skal have som det ypperste formål at få mennesker ud af misbrug, og nu skal folk være helt stoffri, men at man rent faktisk godt kan begynde at tale om, hvordan man sørger for at få et godt liv. Det ser lige så stille ind. Vi har fået, fået fikserummene, vi har fået urinbehandling, men det går for langsomt. Og det synes jeg er grundlæggende er en af de ting, som vi har behov for på Christiansborg at høre mere om fra dig som socialsygeplejerske, fra alle brugerne, det er, hvor er de der steder, hvor vi hele tiden kan udvide skadesreduktion. Der var en, der kom op lige før og fortalte mig, at nu er der udviklet depotbehandling til videre, så man ikke hele tiden skal tilbage igen og igen, dag efter dag efter dag, og have sin metadon. Men hvorfor er det ikke med det samme indført over det hele? Og det er bare, det er sådan nogle små ting, som er pisse vigtige, og som vi ikke hører om, hvis vi ikke hører om det fra jer. Men ikke noget med bare sengepladser. Ikke noget med bare sengepladser. Slet ikke. Du har lige deltaget i en debat på Brugernes Bazar 2019 med lighed i sundheden. Hvad har du fået ud af den? Det var spændende at være med i debatten på Brugernes Bazar, fordi det er jo brugerne, der har en stemme på Brugernes Bazar. Så jeg har fået en masse personlige beretninger, og ud af de personlige beretninger bliver så stillet spørgsmål til, hvorfor reglerne er, som de er. Og det har været på en stribe emner, fra medicin over psykiatri og hjemløshed og sundhedssystemet ikke mindst. Det er en klar illustration af, at vi trænger til at lave en kulturrevolution i vores sundhedssystem og vores socialsystem, hvor vi kan se mennesker som hele mennesker med alle de skævheder og styrker, de nu har, i stedet for kun at se én ting ad gangen. Og det bliver rigtig svært, fordi det betyder, at hvis du så møder en i kommunen, der både har et socialt problem og en sundhedsudfordring, så skal den person, der møder vedkommende i kommunen, jo være parat til at adressere begge dele. Og det er jo svært. Men det er det krav, vi skal stille, hvis det skal være rimeligt, og hvis det i øvrigt skal have lov at virke, og hvis det skal være i øvrigt, tror jeg også billigere. Der er ikke nogen, der tjener penge på, at folk skal syge forskellige steder hen for at få adresseret syge forskellige problemer. Jeg har opfattet debatten sådan lidt i retningen af, at der er tale om et A- og et B-hold, når det gælder sundhedssystemet. Er det rigtigt? Jamen, det er 100% rigtigt. Altså, den gruppe, jeg tilhører, som er stofbrugerne, som måske nogle af dem er medicineret med ting fra gaden, andre får det fra et center. Vi er ikke velkommen i sundhedssystemet. Der er blevet ansat nogle socialsygeplejersker, og det vil jeg sige, det er kæmpe fremskridt. Men som alle andre systemer, så opsluger de ting. Og jeg vil sige, at de desværre også har haft en tendens til at opsluge socialsygeplejerskerne og gjort dem til en del af systemet. Fordi problemet er også med socialsygeplejerskerne, de arbejder ikke i weekenden, så hvis man bliver syg i weekenden og bliver indlagt, så er der ikke nogen til at kommunikere med lægerne for os. Og lægerne hører ikke, hvad vi siger. Så der er helt klart et B-hold. De hører os ikke. De hører ikke efter. Og hvis vi er heldige at komme ind af døren og få lov at blive der, så er det stort. Fordi normalt så bliver vi afvist i døren. Og jeg vil virkelig understrege, at jeg synes, der skal være flere socialsygeplejersker. Det har vi brug for. Mange flere. Men jeg kunne også godt tænke mig, at dem, som er faldet lidt i søvn, de bliver sparket lidt i røven. Altså, og det står jeg 100% ved. Men jeg ved også og anerkender også, at der er en masse dygtige, som kæmper. Og det er der jo alle steder i systemet. Problemet er jo bare, at det ikke er størstedelen, der er de gode behandlere. Og det er jo derfor, man er jo ved at ryge på røven, når man møder en dygtig behandler. Fordi i virkeligheden, så er det bare en, der gør sit job. Og det er jo ikke det, man møder mest af. Lighed i sundhed. Men altså, man skulle jo tro, det eksisterer stort set. Men det har vi jo da altså sandelig på bevist her i formen, at det gør det ikke. Er der noget, der er kommet bag på dig? Nej, det er det ikke, fordi vi har faktisk lavet en del rapporter helt tilbage fra 12 år siden omkring socialt udsatte sundhed. Så det har vi fuldt siden hver fjerde år med nogle registerundersøgelser, som Statens Institut for Folkeundersøgelser har lavet for os. Og det har jo været grusom, næsten tragisk læsning hver eneste gang i virkeligheden, fordi at udsatte er mere stressede, de bliver mere udsat for vold, og de dør meget tidligere end alle andre, 15 år tidligere end gennemsnitlige danskere, så at sige. Og man skulle tro i et velfærdssamfund som det danske, at der netop er lige adgang til sundhed. Og det er der sådan set også på mange måder på papiret, kan man sige. Vi har alle sammen en læge, en praktiserende læge, vi kan gå til, ikke også, men
Men udsatte bruger for eksempel ikke den praktiserende læge rigtig meget. De kommer først til læge, og det er sådan, at det på hospitaler det er gået helt galt for alvor, typisk ikke også. Og så bliver de svingdørspatienter på hospitalerne måske. Så i virkeligheden er der så altså i praksis ulighed. Og det hænger jo sammen med, at udsatte ikke er som folk som er flest. Og det ser jeg på den gode måde. Der bliver jo forskellige mennesker, ikke også? Men alligevel, at man kan ikke rigtig bruge de tilbud, som danskere almindeligvis godt kan bruge. Man har brug for nogle mere fremskudte indsatser, at man bliver mødt der, hvor man er, som man er. Fordi der skal altså gøres noget lidt andet, når vi taler om socialt udsatte. Ikke at de ikke kan finde ud af, det er ikke et spørgsmål, om de kan finde ud af noget, men de agerer bare på en anden måde i forhold til vores systemer i det hele taget, også sundhedsvæsenet. Lighed i sundhed. Er der noget, der har overrasket dig i dag? Nej, desværre jeg er ikke blevet overrasket. Altså problemerne omkring ulighed i sundhed er jo problemer, som har været der i mange år. Der er et grundlæggende problem i den måde, som vores sundhedssystem møder mennesker, som ikke lige passer ind i de sædvanlige kasser. Altså at man bliver sat ned på eller ikke lyttet til, hvis man ikke har rent tøj på, eller ens tænder er skæve, eller man råber lidt meget, eller man har et misbrug eller nogle sociale problemer. Og vi har brug for at forvente den tillid i sundhedssystemet til at blive et lyttende system, hvor mennesker bliver taget lige imod, uanset hvordan de ser ud, eller hvad de har at bøvle med. Altså, der er en tendens til, at de områder, som rammer middelklasse mennesker, velbjergede mennesker, bliver prioriteret mere end de sygdomme, psykiske, somatiske, som rammer mennesker, der ikke har så mange penge. Så der er en økonomisk ulighed. Der er også en ulighed i, hvordan vi bliver mødt i sundhedsvæsenet. Hvis du er ressourcestærk og har mange penge, så bliver du bare lyttet lidt mere til, end hvis du ikke har så mange penge, eller har sociale eller psykiske problemer at bøvle med. Og den ulighed skal vi gøre noget ved. Det betyder, at vi skal begynde at prioritere de sygdomme, som også rammer mennesker, som er udsatte, som er nederst på rangstigen i vores samfund. Og så betyder det, at vi skal blive bedre til at uddanne vores sygeplejersker og vores læger til at lytte til alle, uanset hvordan de ser ud, eller hvad for nogle problemer de ellers har, eller hvor mange penge de har. Og hvis vi kan blive bedre til det, så kan vi også blive bedre til at skabe lighed i sundhed. Er der for mange regler i systemet? Der er alt for mange regler i systemet. Altså, hvis vi skal gøre noget godt, så skal vi sørge for at give socialrådgiverne en bedre uddannelse og nogle flere kompetencer til at træffe beslutninger sammen med borgerne. Ikke på vegne af borgerne, men sammen med borgerne om, hvad det er, der er brug for. Sådan så, at man bliver mødt med tillid, og man bliver mødt med en hjælpehånd og et fleksibelt system, som er villig til at sige, nå, okay, men du passer ikke lige ind i de her kasser, så må vi lave en ny kasse til dig. Og det har vi ikke lige nu. Vi har et system, som handler om at møde folk med mistillid, som handler om, at det vigtigste i verden er, at man skal blive stoffri. Det vigtigste i verden er, at man skal få et arbejde, og så kommer alt andet sekundært. Vi begynder til at have et system, som handler om, hvordan man sikrer mennesker et godt liv. Og hvis vi skal det, så skal vi vide, at mennesker er forskellige.